og velkommen til den her video. I dag der skal vi lave 2015 og 2016 trends. Og det er noget, der har været populært at lave eller sige. Og ja, have det. Nu tager jeg mig til dig. Rigtigt. Men vi skal have på i skole. Det er så fedt. Ja, og hvis I godt vil se en musical med os, så gå ind på den her profil. Ja, og ellers skal vi bare til at komme i gang. Det første trendord, det er spurt. Og spurt har været sindssygt populært hos alle mennesker. Altså, de har brugt det i samtaler, når man har spurgt dem om noget. Ja, bare sådan hele tiden. Og det er så irriterende, synes jeg. Ej, se, jeg har fået sådan en her mega smart taske. Spurt. Brugt helt vildt i 2016, og det er mega irriterende, fordi hvis folk gør et eller andet mega sejt, så kan de altid dab, og man får nogle gange mega nederen over det. Dab, dab. Det næste ord er selv, og det er et så irriterende ord, hver gang at man spørger folk om noget, så svarer de bare selv. Og for at blokere, og det gør bare en mega meget på naverne, og det er så irriterende. Helt ærligt, kan du ikke bare lære at rydde op efter dig selv? Det næste ord, det er peace, og I kender det nok, hvis I kender musical. Jeg har set musical, eller har set nogen gøre det, så ved I, at der er rigtig mange, der laver peace. Og ja, det... Hvorfor fuck laver I hele tiden peace? Fordi, for det første, du afbrød min musical video. For det andet, fordi det ser sejt ud. Har du aldrig fandt noget i dit liv, eller hvad? Det næste ord er rip, og rip det er et ord, man brugte sådan rigtig meget i starten af 2016. Om sommeren, der hørte jeg bare på folk hele tiden sige det. Og hele tiden, hver gang man sagde noget, så var rip, og rip dem, og alt sådan noget. Altså, det var også... Ej, hej, skal vi ikke lade pude dig op? Så hvis nu der er nogen, der kommer hen og siger, jeg er 1000 fan på musical, så er det bare sådan, oh my god. Og det er nogle gange mega irriterende, når jeg bare sådan, oh my god, altså. Men kan du lige holde øje med, om jeg rammer udenfor? Jo. Ja, og sådan, ja. Så, oh my god. Ej. Det næste ord, og nok det sidste, og det vi sådan har brugt som mest, og jeg tror, at måske sådan er hittet hos andre, det er whatever. Og der er sindssygt mange, der har brugt det sådan, når det siger, hvis nu er de kommet for sent til team, og det var sådan, whatever. Bare helt sådan. Skønt dig nu! Vi kommer for sent til team! Whatever. Nå ja. Og tak fordi I så med i den her video. Vi håber rigtig meget, at kunne lide, og så ses vi i vores selfie-video.